datter af en ingeniør, det lyder lidt som sådan en dummebøde eller stigma eller titlen på en ret kedelig bog. Det er ingen af delene, og heller ikke en ubehandlet faderbinding, I skal være vidne til. Det kommer til at handle om det, man har med sig i sin rygsæk. Det, man får igennem livet af egne eller familiemedlemmer, eller dem, man møder. Frivilligt eller ufrivilligt. Jeg er sikker på, at I alle sammen kan huske jeres forældre, hvor pinlige de kunne være, og hvor fuldstændig rådne og åndssvage deres råd var. Og man lovede sig selv, jeg vil aldrig, aldrig blive ligesom dem. Nu er jeg nået en alder, hvor jeg flere gange, ikke om dagen, men måske om måneden, siger til mig selv, au, det der, det var min mor, eller det siger min far også altid. Og det er okay. Og hvad er der så med ham der, ingeniøren? Jamen, her er han. Han hedder Albert, kaldet Buster, og han er min far. Og han står der i sin kittel og er lige klar til at gå ud i laboratoriet og opfinde et eller andet. Jeg kan huske en weekend, hvor han startede med en opstilling ude på køkkenbordet, og den bare voksede og voksede og voksede, indtil alt var kolber, og vi måtte lave meget alternativ mad. Jeg kan også huske en anden episode, hvor han pludselig kom løbende ind i stuen. Nu er den der, Eureka! Jeg har gjort det, jeg har opfundet cremen endelig efter ugers forsøg. Og straks blev min lillebror og jeg hevet frem, og så skulle den prøves på os. Eller dengang i efterårsferien, hvor det blæste, og vi skulle lege med drager. Fedt! Og far han gik i gang som en rigtig ingeniør. Tegn, fortælle, modeller, og da efterårsferien var slut, så var der stadig ingen drager. Jeg indrømmer, at jeg måtte have massiv hjælp til blikregning. Virkelig massiv hjælp. Og min far er et utroligt tålmodigt menneske. Jeg synes jo, det var helt okay at gætte sig til resultatet. Det var i hvert fald lidt nemmere, end at sidde og regne det ud. Hvis ikke jeg vidste bedre, så ville jeg tro, at de to havde talt sammen. Det har de ikke. Fordi det der med detaljer. Hver gang jeg ikke havde styr på mine enheder, så kom det. 2,5. Hvad? Suppekvist? Høvlebænk? Tændsoldat? Og jeg er okay, gram. Detaljer. Eller molekylesættet, som jeg egentlig ikke måtte lege med, fordi det var lidt dyrt. Men hold nu op, det her med at sidde og sætte ting og sager sammen med små fjeder. Og jeg kunne sætte et vandmolekyl sammen, før jeg kunne læse. Hvorfor fortæller jeg om det her? Det er jo ikke, fordi det er nogle fantastiske ting, vel? Vi har alle sammen de her oplevelser. Men jeg tror, at de her små episoder, som man rigtig godt kan huske, er med til at skabe det der værdigrundlag, vi har inde i. Vi kan bruge det på godt eller ondt, men det er med os. Det lærer os om ting. Ting, der kan gøre ondt, eller ting, der kan gøre godt. De er i hvert fald med i min personlige rygsæk. Og hvad mener jeg med det? Jamen, for eksempel, så synes jeg jo, det er helt, helt okay at fylde. Det er okay ind imellem at tage alt pladsen op med det, man nu lige præcis er optaget af. Og herre Gud, der er altid et alternativ til en aftensmad. Jeg synes også, at det her med helt ærligt og inderligt at glæde sig over sin succes helt uden skam, også selvom det bare er en banal fugtighedscreme, virkelig er værdifuldt. Det er okay. Der er så også noget andet. Det der med dragen, ikke? Nogle gange så er det altså okay at få sine ting ud at flyve, før de er 110% klar og færdige. Om ikke andet, så bare for at glæde sine børn. Det behøver ikke være så perfekt. Og suppekvist, høvlebænk, tindsoldat. Jamen det handler om at være klar. Klar i mælet og klar over, hvad det er, man vil sige, hvad man mener. Ha' styr på sine egne enheder, så er det meget, meget nemmere at kommunikere med andre mennesker. Og lege og lære, det har jeg stadigvæk med. Jeg synes stadigvæk, det er dødsjovt at sætte ting og sager sammen. Se det store i det små, og det små i det store. Og ja, så mangler der et brintatom ind imellem, men herregud. Så alt det her, det har jeg med, det er min basis, som jeg tager med mig, har med i tasken, som jeg kan bruge på godt og ondt, og som hele tiden på en eller anden måde alligevel skifter lidt substans, alt efter, hvem det nu er, jeg møder, og hvilken situation jeg nu er i. Så datter af en ingeniør, det er ikke så særligt, men det er særligt
at kunne have lov til at have det med. Og det er særligt at kunne have lov til stadigvæk at være passioneret, også over de små ting. Tak skal I have.